Kan du prøve at forklare lidt om, hvad det går ud på? På Dronninglund Gymnasium er de helt oppe på beatet med det nyeste inden for undervisning. Jeg synes, at det er meget nemmere, og det er hurtigt, og det er let. Når man har prøvet det her, så er det lidt træls at forestille sig, at man skulle tilbage igen til alle det her med det kabelsjov. Når eleverne, som for eksempel her, skal fremlægge en matematikopgave, så kan de nu med et nyt system helt trådløst streame skærmbilledet fra deres computer op på projektoren, så alle klassekammeraterne kan følge med. Jeg synes, det er dejligt. Altså undervisningsmiljøet, det bliver lidt hurtigere, fordi at man lige hurtigt kan smække det op, så alle de kan se det. Før var det jo sådan, at når man skulle have en elev op og vise noget, så skulle man både have et kabel med til projektoren, man skulle også have måske nogle gange have strømkabler med til computeren. Så det blev sådan en større menageri. Foreløbig har der kun været tale om et forsøg i 7 klasselokaler, men efter juleferien fungerer det i alle gymnasiets 40 klasseværelser.